Jeg var på en stor skole i Fredericia med over 1000 elever. Og meget kæft, trit og retning, altså på den store skole. Ja, jeg hed frøken Dalsgaard, og de. Sådan var det over hele linjen. Nå, så hjalp det jo i den her generation, jeg hører til, som årene gik, der hjalp det jo. Nu siger vi jo alle sammen du til hinanden. Det begyndte med om morgenen. Vi skulle altid have en sang, synge en I skulle synge en salme. morgensang. Og så blev vores fader, og så, når vi gjorde det, så vi skulle stå op. Der skulle vi stå op, når vi skulle synge, og som fader. Og så var vi sat os, og så begyndte skolen. Da vi begyndte at gå i skole, der skulle vi kunne læse til bogstaver, kinderbogstaver, og så kunne skrive til tid og tale til tid. så fik vi jo en anden lærer. Det var han Nielsen. Det var en sommerlærer, vi havde. Og så skulle jeg jo så det gør så at vi begyndte at han var en helt anden lærer. Han var sådan som Cornelius. Så sagde han var mere striks. Nej, vi havde næsten respekt for ham, selvom han var striks. Det var vi altså. For han var så utroligt med Cornelius. Ja, det havde vi altså. Vi havde altså med respekt for hverandre. Og job på hverandre har det. Ja, det kan jeg sådan sige. Det gør Ejgæsterskolen. Der har vi respekt for det. Det har vi. Men sådan Jensen og Cornelius, han var sådan en faderskikkelse, skal jeg sige. Men altså, da Jensen han kom, han havde der skulle være. Der skulle vi så de til ham. Han var sådan meget kæft, trit og retning. Ja, han kom over Vestjylland. Han var opdraget som, det var hans måde derovre. Det var med at møde til tiden, og man skulle huske at have lært sit lektie, og så det var meget rart. Ikke på samme måde. Det kan godt ske, at der er en respekt, men der er i hvert fald tit ballade i skolen, har jeg indtryk af. Det var der ikke, dengang jeg gik i skole. Der sad man stille på sin plads. Ja. Det synes jeg, som vi var sådan nogle rimelig gode venner, men der var der også, altså der var nogle, man var bedre venner med end andre. Så, det var meget forskelligt. Dengang måtte læreren jo slå, og det var der nogen, der gjorde. Det var ikke alle. Der var nogen, der havde respekt. Bare det, de trådte ind ad døren, så var der stille og roligt. Og så var der nogen, de var direkte modbydelige.
og slog og rykkede ører. Altså vi har da set nogen, der har fået sådan... Jeg så engang en, han rykkede en i øret, sådan den blev rykket fra forneden. Ja. Der var nogen, der var rigtig modbydelige og slog med spanskrør eller med pegepind. Det fandtes dengang. Men det gik ikke ud over byens spidsers børn, det gik ud over de fattige børn. Og de skulle jo have støtte af lærerne i stedet for, men det fik de jo. I hvert fald af alle lærere. Der var nogen, der var modbydelige ved det. Ja, det var der nok, men altså det var dem, der bestemte, og det skinnede meget igen. Ja, det var det. Gik i de første skoleår, indskolingen, fordi der synes jeg, at vi var meget disciplinerede, og vi skulle stille op ude i skolegården i lige rækker, inden vi kom ind, og så blev vi kaldt ind af læreren, og så stod vi i lange rækker inde i gangene, og så sang vi morgensang sammen med skoleinspektøren. Og der havde vi bare at stå stille og roligt, og så gik vi ind i klasserne. Og der synes jeg, vi var gode til alle var gode til at høre efter, hvis man kan sige sådan, og der var respekt om lærerne og ro i timerne. Men jeg vil nok sige, at da jeg kom i mellembygningen og i overbygningen, der skete der nok et lille skridt. Jamen, som sagt, så synes jeg, at vi opførte os pænt, da vi var de små i skolen. Men jeg husker det lidt som om, at der skete noget. Der kom mange nye lærere, yngre lærere, dengang vi kom i mellembygningen. Og jo mere usikre de lærere var på sig selv, jo mere ballade og larm var der. Og der var i hvert fald i min klasse. Og især da der kom elever til udefra, skolen, altså klasserne blev slået sammen med elever, der kom fra Lindbjerg, kan jeg huske. Og der var det lidt ligesom om, der skulle de spille op til hinanden, alle de der var enten dem, der var fra byen, og så synes de, at det var bondeknoldene, der kom. Jeg tror, det er meget, meget forskelligt, men jeg tror nemlig lige præcis, at respekt, det er nøgleordet, fordi at det kommer jo ikke an på alderen. Jeg tror mere, det kommer an på, om I elever, om I synes, at den lærer har noget at byde ind med, og om den lærer også respekterer jer, og om den lærer også respekterer sig selv. Fordi så tror jeg, det giver sådan en god energi, hvor altså, så kan man godt få nogle elever, der ikke opfører sig ordentligt til at sige stop, fordi jeg er okay. Altså, hun er okay, hende der, eller han er okay, ham der, og han gør også noget godt for os, så ham gider vi faktisk godt at lytte efter. Så jeg tror, det er det, der spiller en rolle for, om man kan få elever til at lytte efter. Og det tror jeg i virkeligheden også, det var dengang. Ja, det synes jeg. Men også dengang var der det, som er så meget frem i tiden nu med mobning. Der var i hvert fald nogen, fordi jeg synes faktisk, at men det er der nok altid, men det har der jo altid været nogen, som faldt lidt uden for normen, og som var desværre naturlige mobbeoffer. Ja. Jamen det synes jeg, det var. Altså vi fik at vide, at når læreren havde sagt noget, så var det sådan, det var. Altså langt hen ad vejen, så havde vi ikke ret til at diskutere, når nogle voksne havde sagt noget til os, så skulle vi ikke diskutere det. Da jeg blev ældre, så kunne jeg selvfølgelig godt finde på at diskutere komme hjem tidspunkter og sådan noget med min mor og far, og det var det heller ikke altid, jeg synes, det var lige fedt. Men jeg kunne aldrig nogensinde finde på at kalde min mor for dumme ko, eller sådan noget, som man hører nogen teenager gøre i dag. Det turde jeg simpelthen ikke at gøre.
stille og roligt og kommer i skole, og så har jeg lige frikvarter, jeg skal have, og så tager jeg hjem, og så er jeg meget træt. Respekt, jo, men jeg tror ikke altid, det er sådan helt 100. Det kunne godt være mere stille, så det er ikke altid, man lige gider lidt 100%. Så det er også lidt forskelligt, men vi kan lære det her. Ja, det tror jeg jo. Ja. Jeg tror, den her er sådan rimelig god nok, men den har været bedre i gamle dage. Fordi nu, når man har med det sociale medier, så har man en speciel opfattelse af, hvordan man skal opføre sig, og hvordan man skal være. Og så er det svært at falde udenfor. Og hvis man falder uden for den der kategori, så tror jeg, man har lidt svært med at få den der respekt. Ja, men jo, det er sådan, det er forskelligt også med, hvad klasse man går i, og hvad for en lærer det er. Jeg tror ikke, alle lærere, de har lige så meget respekt for eleverne end andre. Og det tager eleverne så også, det er også forskelligt dem. Men jeg tror, den er der. Eller der er i hvert fald den respekt. Ja, vi er utrolig larmende, og vi sidder ikke på vores pladser, og vi lytter ikke til læreren, og vi glemmer at lave lektier. Hvor fanden